Der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Og det var en dag kom der en fyr og sagde, at han ville fortælle mig noget, men han kunne ikke sige det. Så han skrev på et stykke papir: jeg kender en, som har lækket informationer. Okay. Hvad? Hvilke informationer? Men de tog min computer, og jeg ved ikke, hvad det var, de leder efter i min computer, men der er ingen kronologi i mit liv. Hvornår tingene skete, og jeg ved, hvad der skete, men jeg ved aldrig, hvornår det skete. Om det her skete før det der, eller var det omvendt? Jeg ved det. Jeg har ingen kronologi. Der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Og det var en dag kom der en fyr og sagde, at han ville fortælle mig noget, men han kunne ikke sige det. Så han skrev på et stykke papir: jeg kender en, som har lækket informationer. Okay. Hvad? Hvilke informationer? Men de tog min computer, og jeg ved ikke, hvad det var, de leder efter i min computer, men der er ingen kronologi i mit liv. Hvornår tingene skete, og jeg ved, hvad der skete, men jeg ved aldrig, hvornår det skete. Om det her skete før det der, eller var det omvendt? Jeg ved det. Jeg har ingen kronologi. Der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Og det var en dag kom der en fyr og sagde, at han ville fortælle mig noget, men han kunne ikke sige det. Så han skrev på et stykke papir: jeg kender en, som har lækket informationer. Okay. Hvad? Hvilke informationer? Men de tog min computer,
Og jeg ved ikke, hvad det var, de leder efter i min computer, men der er ingen kronologi i mit liv. Hvornår tingene skete, og jeg ved, hvad der skete, men jeg ved aldrig, hvornår det skete. Om det her skete før det der, eller var det omvendt? Jeg ved det ikke.